Sådan der. Hej og velkommen til generalprøven på vores udstilling i Haraldskirken, som løber af stablen i morgen lørdag den 9. marts og søndag den 10. marts. Og her ser I så indgangspartiet. Og så hænger vi herinde. Ja, vi både hænger og sidder. Hej Susanne. Hej. Det er Susanne, der udstiller sammen med mig. Og her ser I nogle af hendes billeder til højre i Haraldskirken. Panorerer lige henover her, så I kan se, hvor fint her er. Og så har vi mine billeder her på venstre side. Sådan ser jeg ud. Indgangsdøren. Susanne igen. Og som en speciel service til dem, der bor på den forkerte side af kommunegrænsen, eller i udlandet, eller er på arbejde, så tager jeg lige en nærmere runde. Der er et billede, der mangler i rækken her. Det er fordi, det bliver tegnet færdigt i morgen. Der skal være noget nyt med. Og der er både nye og gamle ting med, og nogle I ikke får at se, fordi de står med ryggen til. Det flotte alter. Sådan. Og så er der nogle fine små blomsterbilleder, som er helt dugfriske og næsten lige tørre. Hvis man vil have lidt farve på sit skrivebord, eller hvor man nu har brug for det. Susannes flotte farvesymfonier, blomster og natur. Sådan, jeg håber I har lyst til at komme og se det hele i virkeligheden, fordi det er jo altså meget bedre at være der selv. Men ellers så har I en idé om her, hvad det handler om. Vi ses i morgen, måske, i Haraldskirken. Hej hej.